Seriøst, hvorfor er der ikke nogen, der taler om det her? Hvis du er en ung mand med store drømme, mål og visioner, så ved du også godt selv, at det udelukkende handler om at blive den mest værdiskabende og kompetente udgave af dig selv. Og derfor giver det bare absolut ingen mening at gå og spare på dine hårdt tjente penge, for så at smide dem i aktier, krypto eller indeksfond, eller bare på en opsparing. Altså, jeg siger slet ikke, det er en dårlig idé, men højst sandsynligt, så vil du tjene allerfærrest penge i dine unge dage, bro. Så hvorfor dog gå og pusse en nusse på de her små beløb, der du tjener? Hvorfor ikke bruge de penge, du har, og faktisk at komme omkring de helt rette mennesker, være til stede i de helt rette rum, og virkelig udvikle nogle kompetencer og et mindset, som du kan blive betalt rigtig godt for ude på markedet. Når du så har knækket koden, og du har investeret rigtig mange penge i dig selv og din udvikling, og du virkelig begynder at blive betalt godt for det arbejde, du producerer, så kan du så småt begynde at kigge ind på at investere i aktier, krypto, indeksfonds, eller egentlig bare smide ind på en opsparing, hvis det er det, du foretrækker. Altså, jeg har selv investeret over